men vi kan jo ikke blive ved med at ligge dernede i 50'erne. Vi må jo prøve at finde nogle melodier fra vores egen tid. Så vi har også taget sådan en computer med her. Det er en rytmeboks, den kan erstatte en trommeslager plus et 16-mands orkester. Så har vi også læst i bogen, at det er nødvendigt, at man også får folk lidt med. Så vi vil bede en frivillig fra salen om at komme og trykke på en knap her for os. Altså. Desværre ledningen er ikke så lang, så det bliver nødt til at være en fra første række. Gider du trykke på den her knap, og jeg siger til, det vil ikke være nu. Altså. Det er ikke spor farligt, fordi strømmen går kun den vej. Men det er altså meget vigtigt, at man trykker på startknappen, den med noden, og ikke den med pausen, hvor der står stop, fordi så går alle indbetalingerne tilbage til den danske bank. Jeg skal lige introducere et hit her fra den senere tid. Det er faktisk et hit. Det kørte som et enormt hit i Tyskland og Europa. Det kommer vi til. Men det betyder, at jeg skal sige aha tre gange, og så trykker du bare på knappen der. Ikke? Jeg siger aha, aha, aha. Enorm musikalsk! Aha, aha, aha. Det er faktisk rigtigt. Aha, aha, aha. Det var et hit for et halvt års tid siden i Tyskland, ikke mindst. Aha, aha, aha. Det er lavet af en tysk trio, der kalder sig Trio. Aha, aha, aha. Det er faktisk sandt. Aha, aha, aha. De solgte millioner af plader i Europa, også i USA. Aha, aha, aha. Men der sker jo altså det, at teksten udvikler sig. Aha, aha, aha. Om et øjeblik siger man nemlig ikke bare aha, aha, aha. Nej, teksten udvikler sig til at sige da, da, da. Da, da, da. Det er rigtigt, det var et hit for nogle år, eller for et halvt år siden. Da, da, da. Utrolig, at man kan. Da, da, da. Du ved, hvem fanden betaler kvoterpenge til i øjeblikket. Nå, da, da, da. Det kan jo være sprunget ud af den kunstdebat, der var engang. Da, da, da. Om abstrakt kunst. De husker den alle sammen, man sagde. Da, da, da. Der er ikke noget med dadaisme at gøre, men man sagde, det er da, da. Da. Det kan mit barn på 6 år lave meget bedre. Da, da, da. Jeg vil påstå, at et barn på 6 måneder kan lave denne tekst bedre. Da, da, da. Jeg mener, et barn på 6 måneder siger dog ind imellem akry, akry, akry. Men det kan jo være, at det er nogen, der har hørt Poul Henningsens da, da, da. Ikke den om det lille når, de husker. Hvad siger man så? Så siger man da, da, da. Ej, så siger man når. Og så afveksler man dette når. Da, da, da. På mange forskellige måder. Jeg skal prøve at gøre det. Da, da, da. Jeg siger det for eksempel rasende. Da, da, da. Jeg kan også prøve at sige det blidt. Da, da, da. Eller på russisk. Njet, njet, njet. Det er et meget underligt tema, dette. Da, da, da. Men vi har fundet et tema, der er endnu værre. Da, da, da. Det kommer her. Hoppa, hoppa, zut, zut. Eba, hoppa, zat, zat. Da, hive, pa, hive, pa. Da, hive, pa. Og da, na. Og så sætter vi sang på. Kom så. Hoppa, hoppa, zut, zut. Eba, hoppa, zat, zat. Og nu. Men hvor kommer nu sådan en tekst fra? Hvem har fundet på den tekst? Stammer den fra en eller anden tyrkisk minaret? Eller er det måske en politisk tale af Erhard Jacobsen? Ja, indholdsmæssigt i hvert fald. Hoppa, hoppa, sut, sut. Eba, hoppa, sat, sat. Par hybe, par hybe, par, par hybe. Politiet har lov at slå folk ihjel. Det kan jo selvfølgelig også være en sjovfuld vits op fra Cirkusrevyen. Habba, habba. Ej, det går ikke. Eller måske det er en reklame for 4711.
Parfume, parfume, Nej, det er nok heller ikke det. Eller måske det er en, der er ude og referere fodbold. Haba, haba, zut, zut. Eba, oba, zat, zat. Parhybe, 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 nam, nam! Det kan jo også være, at det bare er tv i køkkenet, ikke? Haba, haba, zut, zut. Eba, oba, zat, zat. Parhybe, parhybe, par. Parhybe, par. Anam, nam. Den teori, vi hælder nærmest til, det er, at det må være teksten til en eller anden indiansk regndans. Hoppa, hoppa, zut, zut. Eba, oba, zat, zat. Og nom, nom. Bare